Jeg har lige brugt 5 grateful på den her dims. Nå, halløj. Jeg prøver stadigvæk. Jeg prøvede at fange den. Så irriterende. Oh my gosh. Mig. Selvfølgelig. Ah. Jeg er så sur. Nej, jeg havde kamptyper. Jeg vil bruge den der. Jeg aner ikke, hvad den her svæver for. Jeg ved bare, at den er grim. Det virkede ikke sådan. Bulldoze. Bam. Du dræbte den næsten. Hvorfor har jeg ikke bare brugt det fra starten af? Nå, lige meget. Nå, jeg har også.